velkommen til. I dag sidder vi inde på HypePP, og ja, det er inde på Super Awesome, der kommer IP-beskrivelsen. Vi har lige været til DP, og ja, det var et meget OP DP. Men så fik jeg 17 D-blocks, som lidt at være her. Ja. Her, det kit jeg kunne tage, det var, jeg har taget den, men det var kit C, Pro, Starter, Awesome, Hype, VIP, Swagster, Badass og YouTuber. Som I kan se, så har jeg YouTuber. Det er skide godt DP. Jamen, jeg har ikke så meget i min kiste lige nu. Men ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal flække en vagt i dag. Men altså. Hej. Ja, tænker egentlig bare, vi tager det her og det her og det her og der skal den der på. Nemlig sko her. Så tager vi også lige nogle notch på os. Tager 5. Vi kan godt klare os. Ja, så tager vi, jeg ved ikke, skal vi til, ja, vi tager en boom. Vi flækker en vagt i den her lige sådan. Ja, det var vagt. Det var sgu nok det der. I må meget undskylde, hvis I kan se alle mine ting, men jeg ved ikke, hvordan man får det fikset. Jeg prøver så meget jeg kan, men ja. Skal vi sige mig? Så den slår os. Ja, men nu skal vi finde vagten. Spørgsmål 1, hold lidt. Nej. Det er det. Jeg vil helt gerne finde vagten. Spørgsmål 1, holde. Nej, ikke det. Sig nu. Kom med. Fuck, det er tandplæst. Jeg skal lige finde vagten. Fuck, jeg stinker virkelig til at ramme. Patrick. Nå. Ja. Jeg skal lige finde en vagt der, og så ja. Nej. For fanden kan jeg ikke løbe efter os. Døj nu med dig, man. Døj da. Vi var meget så hvis jeg lægger lidt, men ja, jeg spiller også lige på en bærbar for tid, fordi min spiller gik i stykker. Ikke funny der. Ja, kom bare. Ej, i bogspil. Det var også også. Vil du fight til? Bus. Det er rent bus der. Så nu gider han sgu ikke fight. Vil tabe over. Ja, han vil sgu ikke lægge ret med. Ja. Tak for boostet. Nej. Efter os. Fuck. Nej. Det var ikke ondt der. Det var ikke ondt. Goddammit. Nå. Jeg har lidt så meget. Kan vi sådan rende til os selv i vores smadre ham? Så ham er væk. Jeg har ham væk. Vi rækker ham.
Here to the no. Og det er dem, der vil... Goddag. Goddag. Jeg håber virkelig bare, at jeg har lagt det ind igen. Her. Men vi kunne ikke finde vagten, fordi han gad ikke ud at fejle. Jeg tror han abused lidt. Han abused, lad os sige det sådan. Han gad ikke ud at fight. Det. Jeg ved ikke, om vi skal tage... Nej, vi tager ikke det der på os. Vi tager et helt normalt diamond på os. Så tager vi det her mad her, og så... Skal vi mine? Ja, vi tager en pickaxe på os, for sikkerheds skyld. Ja, det må vist være fint. Men I må meget gerne skrive over nede i kommentaren, hvad I gerne vil have mig og en af mine venner, som hedder Chris. I gerne vil have, at vi skal spille. KC, det står for Chris og Christian. Ja. Vi vil gerne spille alt muligt, som for eksempel Skywars, Egg Wars, SMP-server, Survivals og alt muligt. Ja, men mig og Chris vi starter en episode for vores server, altså en episode som her, som hedder KC SMP. Og ja, I kan komme ind på den, det kan mig og Chris, og så nogle andre. Vi kan måske sådan lave en lille giveaway, altså vi kan kalde det giveaway, fordi I kan vinde, sådan, hvor I kan komme ind og spille, altså komme ind på den her server i en uge, når den er åben, og spille med mig og Chris, og bo i vores base og sådan ting. Så kan I sådan bo med os, hvis man kan sige det sådan, på vores SMP-server. Ja. Vi er ikke begyndt på serien endnu. Vi skal når Chris kommer på, så jeg ved ikke, om han er på endnu, men når han i hvert fald kommer på, så ja, så har vi i hvert fald tænkt os op til herfra. Og det er meget ret, der er mega stille herinde, så ja, jeg er også lidt hjemme lige nu, så det er meget fedt. Jeg håber snart, at jeg får en YouTube-side, fordi jeg er YouTuber i chatten, så jeg kan skrive optager. Nå, men nu kan jeg se, at vi har optaget i snart 8 minutter, så. Men jeg ved ikke, skal vi gå over mine lidt eller sådan noget, så kan vi lige snakke om alt muligt andet. Han sagde også, det var en BS, ikke andet. Men ja, som sagt, så kan I godt skrive ned i beskrivelsen, hvad I gerne vil have mig og min ven Chris, vi skal skrive, eller ikke skrive fra starten, spille. Så ja, det vil vi blive rigtig glade for. Vi har ikke set nogen spil, som vi kan spille i PT. Jo, vi spiller meget på sport, som inde på vores SMP-server. Ja. Så... Men ja. Nu, ja. Der er ikke så meget i den her episode her, så jeg tror bare, jeg runder den af. Lidt med så. Ja, men når jeg forresten skal lige huske at sige, mig og min ven Chris, vi starter sådan en serie ind på hvad hedder det, nej, DDP, ja. Vi starter en server ind på DDP. Nej, ikke til server. 100 kroner tilføjet til din konto. Så, men vi starter en serie inden fra Prison af. Ja, inden på Prison. Og så, ja, jeg kan slet ikke til det. Inden på Prison, der starter vi en lille serie, som vi håber, I vil komme med ind og se. Ja. Men jeg tror ellers, jeg lige vil runde videoen af, så ja. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gad at se med. Husk at like og subscribe, hvis det lyster. Ja, ses.